Hallo YouTube, det her det er Super Gamer Eagle, og vi skal spille noget Duty Calls. The Call Before the Storm. Og som de fleste af jer nok ved, så er det her en parodi på Call of Duty. Og det vil bare springe ind i det. Yes, rimelig simple controls vil jeg sige. Movement, jump. War never changes. Or does it? The war has changed. Did it? The answer is no. Unless it is yes. No. Is war. Yes. No. Yes? Får vi nogensinde et svar på det der? Okay. Ej, mand, for helvede. Okay. Time to be serious and kill some bad guys. Jeg seriøst kommer til at sige boring hver gang jeg skyder. Det er egentlig ret god animation der er i spillet, når man tænker på det. Okay, hvor højt kan jeg lige op? 10 cm. Okay, det er egentlig ret god tekstur der er i nogle steder. Sådan set. Når man tænker på at det bare er en demo for Bulletstorm. Ja, okay. Godt at vide. Og du kommer bare til at stå stille der. Han kan godt lide, at man kan skyde igennem hans, det er hans venstre arm. Og han ikke skyder igen eller noget som helst. Og sådan der fik jeg ham. Han skyder på foden. Okay. Master Sergeant Shooter Person. Hurtig, wank up, det er det dejligt. I'm an enemy too. Bloody scream. So real. Jeg kan godt lide, at han overhovedet skyder videre eller prøver at dræbe en. Han står bare klor. Stadig kan bare skyde igennem alt, tror jeg. Er det bare mig, eller skal alle enemies bare have 2 skud hvor som helst, og så dør de? Jamen tak for det. Master Sergeant Shooter Sergeant Person. Hvad fanden sker der for de der wanks op? Ikke lige den bedste tekstur her, må man sige. Men okay. Det er jo stadig bare en demo for Bulletstorm, tror jeg det hedder. You have picked up a small meaningless sticks congrats. Okay. Checkpoint. Hey Fox Club Niner. I'm gonna point at you and say something serious to further develop the game's story. Jamen tak for det. Oh, I'm dead. Increasing the drama of the story. You cannot stop me unless the game goes into slow motion for some reason, and I become easy to shoot. Oh no. Jeg kan godt lide, man kan se kuglen eller sådan noget. Ej, hvor er det der var urealistisk. Sergeant, Master Sergeant Shooter Person. Hvor mange gange hedder man lige Sergeant i den der wank up der, mand? Jeg kan også godt lide, at han overhovedet ikke prøvede at flygte eller noget, mand. Ja. Hold da kæft, han kommer hurtigt ud, mand. Okay, jeg kan bare skyde direkte igennem hovedet på ham, uden der sker noget. Master Sergeant Shooter Sergeant Important Person of Sergeant's Extreme. Okay, jeg synes, det der wanks up der, det bliver længere og længere. Jeg synes, der er meget få enemies med i det her, og de gør ligesom ikke rigtig noget. Direkte headshot lige over bullseye. Ej, det her spil har så meget karakterisme. Jeg tror det hedder. I'm a paratrooper because that is a real-life war scenario. You cannot shoot me because this is a cutscene to make the scene feel more dramatic, like a movie. Soon I'll be landing. I have landed on the ground. Bloody scream. Ja. Kan man ikke slå ham eller sådan noget? Jeg kan godt lide, men faktisk er lavere end ham der manden der.
Så man kan ikke engang gå igennem dem her, og man kan heller ikke op over det. Break up! Sergeant of the Master Sergeant, most important person of Extreme Sergeants, to the max! Hvad er det her for en bog? 500 shots, White Wolf subject. Okay, absolutely nothing. Indtil videre har jeg samlet en pin-up og en notesblok. Hvad fanden skal man bruge det? Okay. Hold da kæft, en stor dør. Danger, do not enter. Secret enemy hideout place. I have a gravelly voice with a big full accent. For helvede, mand. And I wear a nice suit. This means I am leader of bad guy. I hold the nuclear missile bomb. I will never give nuclear missile bomb to you. Give the nuclear missile bomb to us, leader enemy boss, and then put your hands up. Okay. USA is dominated. Ej, hvor er det dumt, de der flag om fyrværkeri. Ej, det er bare sådan om det her spil. Ja. For helvede det. Så selvfølgelig nogen reklame for Bulletstorm. Ja. Jeg tvivler på, jeg har lige prøvet Bulletstorm, jeg har prøvet en rigtig demo af det, men jeg tvivler på, at spillet er så sjovt, som det ser ud som der. Men jeg ved det ikke, jeg har aldrig prøvet det. Altså, og jeg tror, hvis det var det, nej, er der mere? Stor gammel dinosaur. Bulletstorm. Kill with skill. Og vi har allerede passeret den der dato. Lang tid siden. Og det var vist det, YouTube. Duty Calls. Hvis I godt selv vil på det her spil, så skriver jeg linket ned i beskrivelsen om, hvor jeg i hvert fald fik det fra. Og det var, ja, det var det. Efterlad en kommentar, og hvis I vil se flere videoer, subscribe. Det her, det var Super Gamer Eagle, and I played Duty Call.